igen. Hej igen. Det var svært at have. Har bestående. Værsgo. Ja, tak. Der er bestående. Der bliver stående. Der bliver stående. Ja. Undskyld. Ja, vi bliver stående. Så arbejder for det offentlige. Kan vi ikke blive fucked up allerede? God aften. De forbindelser, der skabes mellem os mennesker, kan være så fantastisk rørende. Så i aften vil jeg vise jer, hvor magisk en berøring kan være. Jeg har inviteret vores værter på scenen, men de ved ikke, hvad der kommer til at ske. Luk øjnene nu. Hvis I mærker en berøring, så sæt jer ned. Åh, det er crazy, ikke? Lad os begynde. Rasmus og Cecilie, hvis I mærker en berøring på venstre side af kroppen, bare slap helt af, Rasmus. Rigtig godt. Ja, tak. Tag en dyb vejrtrækning. Hvis I mærker en berøring på venstre side af kroppen, så løfter I jeres venstre hånd. Hvis I mærker en berøring på højre side af kroppen, så løfter I jeres højre hånd og tager den ned. Er I klar? Ja. I gør det rigtig godt. Tag en dyb vejrtrækning nu og mærk, hvordan energien og forbindelsen imellem jer bliver endnu stærkere nu. Rasmus og Cecilie, hvis I mærker en berøring, så rejs jer op. Åbn øjnene. Det, I lige har gjort, er vildt fantastisk. Hvad? Det, I lige har gjort, er vildt fantastisk. Ja, okay. Har vi ikke bare rejst os så? Ja. Det er tydeligt, der er en fysisk forbindelse imellem jer. Lad os gøre det endnu vildere ved at skabe en mental forbindelse imellem os. Er I klar? Ja. Vend ryggen mod hinanden. Ja. Tag en dyb vejrtrækning og luk øjnene nu. Tænk på en hvilken som helst destination i verden. Tænk på landet eller byen nu. Ah. Okay. I tænker på en destination? Godt. Åbn øjnene. Skriv destinationen ned. Men det er kun jer, der må se, hvad der står. Når I har gjort det, så holder I destinationen ind til kroppen. Vend fronten mod publikum. Altså, af papiret? Ja, og I vender bare om, og sådan, så står lige som jeg gør. Perfekt. Hej. Hvad sker der? Vi er meget mere connected, end vi tror. Bye.